Du skal lave dig en kasse. Sådan en kasse her. Af høvlede brædder. Du starter med at save dine stykker til. Og du skal bruge 4 lange. Og 4 korte. Du får udleveret et bræt. Og der saver du med. Og målene står her. 4 på 30 cm og 4 på 20 cm. Du skal bruge dit bræt, en lineal, en spidsblyant, det er vigtigt, og en vinkel. Du lægger linealen, så 30 cm flugter lige med enden, og så kan du sætte en streg herude for enden af linealen. Læg din vinkel ind til træet, og slå en streg der. Nu er du klar til at save. Husk at save på den her side af stregen, fordi det er jo den her, du skal bruge. Du må kun strege en af ad gangen. Save den, strege igen, save den næste. Du skal også save 4 hjørnelister, som du samler kassen omkring. De skal være lige så lange, som 2 af dine brede stykker er brede. Nu er det tid at slibe. Du skal bruge et stykke 120 sandpapir, og så sliber du ellers bare på alle kanter, så der ikke er nogen steder, hvor det mærkes ubehageligt. Du skal nu have lavet dit endestykke først. De 2 endestykker. Brug de korte stykker træ. De skal samles med hjørnelisterne og med skruer. Spænd dine endestykker op i en høvlebænk med sådan et par lister, så du ikke ødelægger dine brædder. Så de skal lige så stille og roligt spændes op, så du har styr på dem. Det kan godt være, at man skal have en kammerat til at hjælpe sig, mens man lige får det spændt op. Og så skal de selvfølgelig flugte med hinanden. Sådan. Lægger man hjørnelisterne ned, så de også kan være der. Sådan. Og det runde stykke, hvis der er sådan et stykke, I synes, der er pænere, så må det jo måske lige overveje, om det skal ind i kassen. Så er den spændt op, og den flugter alle steder. Så er det klar til med skruemaskine og med små, tynde 3 mm skruer, at skru den sammen. 2 skruer i hver bræt i hver side. Når du skruer, så skal du ramme i midten, og det skal være lodret. Og pas på ikke at skrue for langt ned. Lige hold, så den flugter med overfladen. Nu skal kassen samles. Jeg sætter de 2 endestykker op i min høvlebænk og sætter de 4 stykker bræt her imellem. Sådan som jeg synes, det nu vil være pænest. Og så spænder jeg det. Lige for at have lidt styr på det, så spænder jeg det op i min høvlebænk. Og for at have lidt styr på de øverste brædder, de ligger løs, så sætter jeg en skruetvinge på.
og skruetvingen. Den sætter jeg hernede, så den trykker på begge brædderne. Sådan, og spænder. Så. Og nu kan jeg lige justere min kasse lidt, så den alt flugter med hinanden. Sådan. Herhen. Her. Og jeg tjekker også lige med min vinkel, at den nu også er i vinkel. Det er den faktisk ikke. Nu slår jeg lige lidt til den ene ende her, indtil den kommer i vinkel. Sådan. Så er den i vinkel. Og så er jeg igen klar til at skrue den sammen. Jeg skal nu skrue, så jeg rammer ind i min hjørneliste der igen. Lige så forsigtigt. Nu kan jeg den samlet. Skal vi have bunden på. Bunden er det, der ligesom holder kassen i vinkel. Så det er vigtigt at tjekke, inden man sætter bunden på, om kassen nu også er i vinkel. Og så er det vigtigt, at vi limer. Selvfølgelig skal den slibes, men at den lige får limet hele vejen rundt. En limstreg. Bunden skal jo holde en del, afhængig af hvad man putter i kassen. Og fordi bunden er så tynd, så kan vi ikke skrue den. Så skal man lige have limen til sådan at trække godt ned. Så derfor skal vi sømme den med nogle små dykkere. Og vi sømmer den rundt i kanten. Sætter den første en i et hjørne, og så passer vi den til. Og sætter en i et andet hjørne, og så er vi klar til at sømme rundt i hele kanten. Så er vi ved at færdig med kassen. Vi har tørret limen af hele vejen rundt. Og indeni, hvis der er noget. Og så går man den lige efter, mærker efter, at den er rar at røre ved. Der ikke er nogen steder, hvor der er noget, der strider eller noget, så får den en gang med et stykke sandpapir. Og så skal den lakeres, og så er den færdig.